Hej og velkommen til noget Minecraft med CE Gaming. Og i dag er det desværre kun mig, der taler, for min ven her. Hans mikrofon, den virker ikke specielt godt. Og i dag der vil vi så fortælle lidt om, hvad vi vil gøre henad. Ja, hvad vi egentlig gør henad vejen. Eller henad vejen. Nej, hvad? Ja, hvad vi vil lave. Hvad vi vil lave på vores YouTube-kanaler. Og jeg tror jeg vil starte med at sige, hvad vi vil spille sådan lidt længere henad. Vi kommer nok til at spille en hel del Minecraft og noget Supreme Commander 2 og så noget StarCraft 2, når vi lige har fået lidt bedre computer og lidt bedre ting, der måske kan trække det. Så I slipper for at se noget lag. Og så tror jeg, vi vil starte med at gøre vores hus sådan lidt pænere, med at få det til at se lidt pænere ud, end det er lige nu. Det er jo bare en lille grotte, vi fandt. Så. Ja, og så tror jeg, vi vil måske lave en stor mine her. Og så tror jeg, min ven Guldklump, tror jeg, han vil nok lave nogle skinner, turboskinner, så vi kan få et minecart-system op at køre. Og så Guldklump, han går lige ned og miner, hvis det ikke, eller miner, hvis det ikke gør jeg noget. Lige for at skaffe nogle ting. Og jeg tror, vi lægger cirka nogle videoer ud, hvis hver mandag kommer der en video op, og måske flere. Det kommer sådan lige an på, hvornår vi har tid til det. Og jeg håber, I nyder videoen, fordi ja, vi er ikke de bedste til Minecraft, hvis man kan sige det på den måde. Men vi gør da vores bedste. Og så tror jeg går op til farmen lige nu. Jo. Og så tror jeg, at det var det for den her gang. Nå. Og så, okay, så ses vi næste gang. Farvel.